Lasse, det her, det skal jo også ud i et tidspunkt. Hvordan tror du, det kommer til at gå? Ikke godt. Det bliver en hård fødsel, tror jeg. Hvad synes du, Mads? Hvordan smager det? Det er bare lækkert. Jamen, jeg har sådan en lille sår på min læge. Det vil sige, det kan jeg godt mærke lige nu. Men jeg har også købt en sødme første gang siden jeg var barn. Lasse, tag noget vand, det hjælper. Det bliver en lang kørsel hjemme. Mads, hjælper det at drikke vand? Jeg har altid fået at vide, at det faktisk er med til at gøre det værre.